I emnet kosmologi kan det godt være relevant at snakke om parallakser, altså parallaksemåling af himmellegemer, men det er omtalt i den video, der hedder Astronomi, så den kan du se der, hvis du har lyst til at bruge det under kosmologiemnet. Men derudover vil det være meget naturligt at fortælle lidt om, hvad et absorptionsspektrum er. Det er nemlig et værktøj, som astronomerne bruger rigtig meget. Og for lige at repetere, hvad det er, så er et absorptionsspektrum, det er altså, når vi analyserer lyset fra en stjerne, så består det jo, eller en galakse for den sags skyld, eller det kan det meget vel være, så består det jo af en masse forskellige farver i lyset, når vi deler det ud. Og nu har jeg ikke så meget at gøre godt med her, men nu tegner jeg bare lige nogle af dem her. Lad os se, om vi kan finde en grøn. Her har vi alle farverne. Men så vil det ofte være sådan, eller altid faktisk være sådan, at der er nogle af de her farver, nogle helt bestemte nogle af dem, som mangler. De er blevet absorberet i stjernens atmosfære, eller galaksens atmosfære, så at sige. Eller det kan også være i nogle tåger, der har været på vejen ned til jorden, altså lysets vej ned til jorden. Og ud fra de bestemte bølgelængder, altså hver streg her svarer til en bølgelængde, en bestemt farve, der er blevet absorberet, og ud fra det mønster, det danner, så kan vi sige noget om, hvad det er for nogle grundstoffer, der har ligget for eksempel her i en eller anden tåge her, hvor lyset har været på vej ned igennem. Prøv at se, om jeg kan finde en gul, som lyset. Man siger, at lyset rejser herfra ude fra galaksen, og så støder det ind i nogle gasser undervejs, og de gasser absorberer altså nogle af farverne i lyset. Og de farver, det bliver absorberet, det afslører, hvad det er for nogle atomer, der ligger her. Og dermed, hvad det er for nogle atomer, der måske er ude på galaksen eller på stjernen. Derfor kan vi bruge de her spektre til at sige noget om grundstofsammensætningen af stjernerne. Men så viser det sig altså så, at når vi kigger på objekter, der er meget langt væk, så vil de her streger ikke ligge, som de plejer at gøre. De vil være forskudt, og det vil de være imod den røde del af spektret. Det vil sige, at det er i den her retning. Nu plejer vi godt nok at have den røde del herovre i den her side. Jeg har fået tegnet den omvendt. Byt med det. De vil i hvert fald være forskudt mod den røde del af spektret, og det er så det, vi kalder rødforskydning. Det svarer altså til, at bølgelængderne er blevet forlænget, forstrukket en lille smule, da det røde lys jo er længere bølgelængde. Altså herovre i den her del af spektret, der er det lange bølgelængder, herovre er det korte. Og da de alle sammen blev skubbet lidt i den her retning, så må man sige, at deres bølgelængde er blevet strukket en lille smule. Og det skyldes jo altså så, at de flytter sig væk fra os. Og det kan man forstå, hvorfor det må medføre en forlængelse, en strækning af bølgelængden ud fra Dopplerprincippet. Hvis det er stjerner, der er relativt tæt på os, eller den kosmologiske rødforskydning, hvis det er stjerner, der er, eller galakser, som er langt væk fra os. Når vi snakker om dobbelteffekten, så forklarer vi det ved, at stjernen flytter sig væk fra os, og dermed bliver dens bølgelængde af det lys, den udsender, det bliver strukket. På samme måde som når en ambulance fjerner sig fra os, så bliver lyden også længere bølget, frekvensen falder. Og vi kan høre det som en dybere tone i forhold til, når den nærmer sig os. Så det er sådan en dobbler-effekten. Det er sådan en måde at forklare det på. Men det kan man så kun bruge for objekter, der er tæt på. Når vi snakker om kosmologisk rødforskydning, så er det faktisk selve universets udvidelse, der gør, at galakserne flytter sig fra os. Det er ikke fordi galakserne nødvendigvis selv bevæger sig i rummet. Det gør de muligvis også, men det kan godt være, at de bevæger sig ned imod os. Men fordi rummet altså udvider sig, det rum, der er mellem os og dem, så bliver nettoeffekten, at de faktisk fjerner sig fra os. Og dermed bliver lysets bølgelængde strukket. Vi definerer den her rødforskydning sæt som den bølgelængde, vi har observeret, minus den bølgelængde, vi kan kalde den reference, den som vi, der hvor vi plejer at måle den, divideret med referencebølgelængden. Så det er i virkeligheden en slags procentvis afvigelse
af det, vi har målt i forhold til det, vi plejer at måle. Altså, og med plejer at måle, der mener jeg, hvilken bølgelængde, hvilke absorptionslinje plejer der at være i for eksempel et brint spektrum. Når vi så genfinder brintspektret på en fjern galakse, så kan vi se, at det er forskudt, og det er så den observerede bølgelængde, vi snakker om her i forhold til det, den plejer at være. Når vi snakker om galakser, som er relativt nær os, som ikke bevæger sig så frygtelig hurtigt, det vil sige, at de har en relativt lille rødforskydning, som er mindre end 0,1, så kan man bruge en formel, der hedder, at galaksens hastighed er lige med lysets hastighed gange med rødforskydningen. Men den kan man altså ikke bruge, når vi kigger på galakser, som er meget langt væk, og som bevæger sig meget hurtigt væk fra os. Så vil det selvfølgelig være relevant her at snakke om Hubble's lov, som jo er en empirisk, altså erfaringsmæssig sammenhæng mellem galaksernes hastighed væk fra os og deres afstand til os. Der er altså en simpel sammenhæng mellem de to, ligefrem proportionalitet. Og proportionalitetskonstanten hedder Hubble's konstant. Og den her Hubble's lov, den fører jo til den erkendelse, at universet udvider sig. Det er det, vi kan se med ved elastikforsøget, at den eneste, næsten i hvert fald den mest simple og logiske forklaring på, at der skulle være den her sammenhæng mellem deres afstand og deres hastighed, det er, at rummet udvider sig, lige så vel som elastikken udvider sig i vores forsøg. Men som vi også har diskuteret, så selvom vi kan se, at alting bevæger sig væk fra os, så betyder det ikke, at vi befinder os i centrum af universet. Alle andre steder i universet, der de vil opleve det samme scenarie, at alting flytter sig væk fra det sted også. Og det giver anledning til at definere et kosmologisk princip, som indeholder to ting, nemlig antagelsen om, at universet er isotropt. Det vil sige, at der er ikke noget særligt sted i universet. Der er ikke noget centrum. Vi sidder ikke i centrum. Det er der heller ingen andre, der gør. Alle steder er ligeværdige i universet, kan man sige. Ligesom de er det på en kugleoverflade. Eller på jorden, for den sags skyld. Bortset fra, at der er en rotationsakse, så det passer ikke helt. Og det andet del af princippet her, det er homogenitet. Som populært sagt siger, at hvis man tager en prøve af universet et eller andet sted, en stor prøve, så vil man se de samme ting i den prøve, som hvis man tog en tilsvarende prøve et andet sted i universet. Der vil være galakser, galaksehobe og stjerner og de samme grundstoffer og sådan fordeling af masse. Og sådan. Det er jo ikke noget, vi ved det her, det er noget, vi antager. Men man kan sige, at hvis vi ikke antager det her, så er det meget, meget svært at udføre astronomi og kosmologi, fordi så kan vi jo gætte på hvad som helst, så at sige. Så det er sådan, hvad skal man sige, det er nogle kedelige antagelser om, at universet ikke ser fuldstændig anderledes ud andre steder, end det gør her. Så er der den kosmiske baggrundsstråling, som også er vigtig at nævne. Det er sådan, at når vi kigger ud i universet, så ser vi lys, der stammer fra alle mulige forskellige perioder af universets historie. Vi kan se lys fra solen, som er 8 minutter gammelt. Vi kan se lys fra nogle af de nærmeste nabostjerner, som vil være en 4-5 år gammelt. Og så kan vi altså også se ud til nogle meget, meget fjerne galakser, og der vil det lys, vi ser fra dem, det vil være flere milliarder år gammelt. Og det allerældste lys, vi kan se, det stammer fra før der blev dannet nogle galakser overhovedet, før der blev dannet stjerner. Det er nemlig tilbage fra cirka år 380.000 regner vi med, altså det vil sige 380.000 år efter Big Bang. På det tidspunkt var der slet ikke dannet stjerner eller noget som helst. Der var faktisk ikke engang dannet atomer endnu, men det var det, der skete lige her omkring det her år. Der var universet nemlig kølet tilstrækkeligt langt ned omkring 3-4.000 Kelvin. Og ved den temperatur kan der dannes atomer. Hvis det er varmere end det her, så vil atomerne hele tiden blive slået i stykker, selvom de forsøger at blive dannet. Så bliver de slået i stykker, og så bliver kernen og elektronen revet fra hinanden. Men her ved denne temperatur er det koldt nok,
selvom det er stadig varmt, så er det koldt nok til, at et helium- eller hydrogenatom kan overleve kollisionen med andre elektroner, uden at det bliver splittet ad igen. Så her bliver de første atomer dannet. Her bliver rigtig mange atomer dannet faktisk, og man plejer at sige, at her bliver universet gennemsigtigt, fordi nu kan fotonerne, og jeg ved ikke helt, hvad farve jeg skal tegne dem, men jeg tegner dem sådan lidt orange. Nu kan fotonerne pludselig rejse frit i alle retninger, uden at blive spredt, altså uden at vekselvirke, som man siger, med elektronerne. Lad os tegne dem som røde, fordi elektronerne har nu koblet sig til kernepartiklerne, som er de blå her. De blå skal forestille protoner, eventuelt to protoner sammen med nogle neutroner, som danner nogle atomkerner, og nu sætter de røde elektroner sig fast på dem, og dermed så farer de ikke rundt over det hele, og dermed kan fotonerne, som er lyspartikler, de kan nu suse afsted uden at blive spredt i alle retninger, og det vil sige, at vi har fået et gennemsigtigt univers. Og det er den sidste stråling, eller den ældste stråling, vi kan se, det er altså den, jeg her har forsøgt at tegne. Stråling, der er ældre, den kan vi ikke se, fordi at der var universet simpelthen tåget, så at sige. Og det er også en tåge, vi så at sige ser, når vi ser den her kosmiske baggrundsstråling. Vi kan ikke se den med det blotte øje, skal jeg lige sige. Den er i mikrobølgeområdet, så den skal opfanges med radioantenner. Men når vi måler hen over himlen, så kan vi se, at den her stråling, den kommer alle vejen fra, og den er meget, meget ensartet. Og den har samme intensitetsfordeling. Hvis vi ser på intensiteten, hvordan den fordeler sig på bølgelængden, så har den sådan et karakteristisk forløb, som svarer til varmestrålingens forløb, altså den type stråling, som et legeme udsender, som alle legemer udsender, fordi de har en temperatur. Altså et menneske udsender varmestråling, det gør en bygning også, det gør alting. Og hvis man måler den stråling, så vil den have sådan et forløb her, hvor den peaker et sted, lambda max, kan vi kalde den, der har vi maxintensiteten der. Og det er bare karakteristisk for et varmt legeme, at det har den her fordeling. Og det har den kosmiske baggrundsstråling også. Så man kan sige, det er billedet af, det er strålingen fra en varm tåge, fra det unge univers, vi ser, da det simpelthen var en varm tåge. På det tidspunkt her, der var bølgelængden en anden end den, vi modtager i dag, fordi universet altså har strukket sig cirka 1100, en faktor 11, en faktor 1100, siden det her lys blev sendt afsted, og nu når os efter de her mange milliarder år. Så bølgelængden på det lys er blevet strukket godt 1000 gange undervejs. Så det var altså en anden type stråling, så at sige en anden bølgelængde stråling dengang, end det er i dag. Men en af de interessante ting ved baggrundsstråling, det er, at Big Bang-teorien forudsiger, at der skal være en baggrundsstråling. Og det forudsagde den vel at mærke, inden at den blev opdaget, den her stråling. Så derfor så er det jo en god support af Big Bang-teorien, den her baggrundsstråling. Så den kosmiske baggrundsstråling, den støtter altså Big Bang-teorien. Det gør Hubble's lov sådan set også, fordi Big Bang-teorien forudsiger så at sige også, at universet skal udvide sig. Hvis man nu kommer ind på det her med varmestrålingen her, så kan det også være relevant at snakke om Wiens forskydningslov, som er en simpel formel, der kobler den her lambda max sammen med den temperatur, som legemet nu har, det varme legeme, der udsender strålingen. Så man kan bruge Wiens forskydningslov til at beregne temperaturen af universet i dag, som lidt populært sagt. Så den er i hvert fald relevant i forhold til den her graf. Det er selvfølgelig altid relevant at snakke om de øvelser, vi har lavet i det her emne, og det er jo Hubble's lov på en elastik, og vi har også lavet en lille bitte øvelse om det kosmologiske princip.
du er selvfølgelig meget velkommen til at snakke om andre ting end dem, jeg har nævnt her. Men det kan være en form for checkliste, om man nu har fået det vigtigste med. Jeg siger ikke, at man skal sige alt, det hvad jeg har sagt her. Men man skal i hvert fald være forberedt på, at vi kan komme til at snakke om det. God arbejdsløst.